have fundet, at det er en 100 prop, vi skal have lavet. Så køber man sådan et sæt her, hvor der er en 100 prop i, en dansk vejledning, bindetråd til at montere den med, afdækningsplast, som vi folder ud, handsker, som vi tager på, så der skal man selvfølgelig have 2 par handsker på. Og der er en spartel i, den kan man vælge at bruge, eller man kan lade være. Jeg plejer at bruge klør 5, det er lidt det bedste. En lille fif, det er at have handskerne hernede, så man kan tage det yderste lag af, uden at få snask op af armene. Og man er selvfølgelig hoppet i en engangsdragt og beskyttelsesbriller på. Så har man et dertilhørende væske, en halv liter til den her prop. Det blander man sammen, og så har man cirka 15 minutters forarbejdningstid, før den skal sidde ude af røret og være blæst op. Her er det vigtigt, at man er omhyggelig med at blande det, så man giver det en god rystetur. Inden man går i gang med det her, så har man selvfølgelig forberedt sit luft og sit styregreb, som ligger klar derhenne. Luften er også på vej derhen, så det er klar, når vi kommer hen med proppen. Her skal det gerne blive en karamelfarve, ensformigt over det hele. Sådan. Så er det fin karamelfarve, som vi heroppe i. Og så er det også bare at få det masseret ind i proppen nu. Og der må man gerne være lidt omhyggelig, så man er sikker på, at det kommer ind over det hele. Her er der sådan en fin pose, så man ikke får harpiks ned på sin kurbestænger. Her er det vigtigt, at man bruger al harpikken for at gøre det så svært som muligt for besøgende senere hen. Så skal man lige have fjernudløseren klar. Skal jeg lige have heroppe, så vi lige kan få lidt af luften ud af proppen. Vi sætter den herover, så putter den på. Yes. Brug endelig det hele. Og eventuelt lige pakke det ind. Så når den bliver blæst op, så ryger det ud i røret. Det der er det vigtigste, det er, at vi får gjort, at der ikke er noget, man kan lukke på modsatte side, så rotterne vil tro, at det her det er massivt de næste 20 km ind i rør. Sådan. Her skal jeg til at fylde så let, så det kører så let ind i røret. Så der binder jeg lige sådan et stykke bindestrød rundt. 3,5 omgange. 3. Og lige sådan hernede. Kan man være 2, så er det en fordel, fordi nu kan det være svært at stramme det med det her. Men det går nok lige.
markeren lige kommer og klipper af med en saks. Så er det klar til at komme hen i røret. Eventuelt tager det i folien, hvis det er sådan, at man ikke må dryppe på noget nu. Håber vi, at det ikke drypper for meget. Så går vi hen til folien her, kravler ned i brønden, hvis det er derfra. Lægger den ind i røret. Og når den er dernede, så skulle vi helst ikke komme i kontakt med silikaten med, og så tager vi handskerne af. Så der ikke kommer overskydende. Sætter man det på skubbestangen. Husk at spænde den for her. Er klar med sit kamera ude i hovedledningen, eller som vi viser her, der kan vi se det. Og så kører man ind, og så sørger man for, at den her ikke snoren ikke sidder fast nogen steder på vej derudad. Så skal vi ind dernede og tage film dernede, når den kommer ud dernede. En bliver her, ja. Lige fortæller mig, når den er der. Stop. Nej, det skal længere komme, så skal komme ud. Ja. Ja. Det er der med luft til. Det er tilhørende styregreb. Og læser man på instruktion, hvor mange bar den her må få. Den her må få 0,7 bar. Så skruer jeg det lige så stille op. Så det springer de ståltråd, der er derude. Og så kan man justere det. Alt efter hvor meget den skal trækkes tilbage igen. Det får man at vide fra ham kameramanden derude. Og den sidder perfekt. Lidt tilbage. Den skal lidt tilbage. Ja. Så er den lige lidt tilbage. Hellere et stykke tilbage. Godt. Ind for langt ud. Og den sidder der med 0,7 bar nu. Og så med den nye model her, kan vi afmontere det med det samme, fordi der er en returventil, som gør, at vandet ikke, eller luften ikke fiser ud igen. Så den er fuldt læst op nu. Jeg trækker i snoren. Trækker det retur. Og ballonen sidder og færdig afhærdet. Bingo!